I 1906 opfandt danske Holger Nielsen håndboldspillet. Hør her, vi opfandt spillet, og nu laver vi en regelændring. Resultatet, det er lige meget. Det er lige meget. For nu er det afgøres kampen med en sms-afstemning. SMS-afstemning. Og vi har fået en ny spiller på landsholdet. Ny spiller på landsholdet, Annie Simonsen. Vi tager guldet, det er helt sikkert.